Jeg er parcoach, og jeg arbejder med 5 lag af kommunikation. Det øverste lag, det er det letteste, det dagligdags, og det nederste lag, det er det virkelig tunge, der hvor det er virkelig, virkelig slemt. Det øverste lag, det kalder jeg flow. Det er der, hvor I hverdagen nærmest sådan har en dans med hinanden, hvor I skiftes til at tale og lytte og forstå hinanden. Den ene siger noget og taler ud fra sig selv, det vil sige uden ordet du, og stiller spørgsmål. Den anden besvarer spørgsmålet, taler ud fra sig selv, stiller spørgsmål, som bliver besvaret, taler ud fra sig selv. Og det vil sige, at det er nærmest sådan et uendelighedstegn, et liggende 8-tal, som gør, at tingene bare flyder afsted derudad. Det kunne være for eksempel, ej, hvor har jeg lyst til at tage på skiferie? Skulle vi ikke tage på skiferie? Nej, jeg synes, det er for koldt med skiferie. Jeg vil hellere på en badetur. Skulle vi ikke hellere tage til Gran Canaria? Jo, badeferie, det lyder rigtig godt. Gran Canaria, der har jeg været. Jeg kan specielt godt lide maden i Spanien. Hvordan har du det med den spanske mad? Og så kører det derudad. Det var det øverste lag. Næste lag, det er det, jeg vil kalde det maskuline lag. Det vil sige, det er, når det er dig, der er ressourcepersonen, og din partner flyner helt ud og er rasende, vred eller ked af det. Jeg kalder det surfing. Fordi det, du skal her i det lag, det er, at du skal lytte efter din partners nøgleord. Altså det vil sige, det der virkelig betyder noget for partneren. Og så gentage ordet med lidt andre formuleringer, uden at fortolke på vedkommende. Og så slutter jeg med at stille spørgsmål. Og så surfer du videre, partneren udtrykker sig, og du lytter igen til nøgleord. Tager fat i nøgleordet, bruger nøgleordet og stiller spørgsmål. På den måde vil din partner føle sig hørt og forstået og lynhurtigt falde ned igen. Og du må under ingen omstændigheder komme med gå til modangreb, eller begynde at forklare ting, eller løbe din vej. Du må ikke komme med alt dit rationelle pis, undskyld mig. For det vil overhovedet ikke få din partner til at falde ned. Så du skal være klippen, der står bare og er der, lytter til partneren, og gør alt, hvad du kan for at forstå partneren. Det var lag nummer 2. Lag nummer 3, det er det lag, jeg vil kalde det feminine lag. Det er der, hvor det er dig, der er helt ud af vimle. Du er rasende, du er ked af det, du er frustreret over et eller andet. Du har brug for at snakke. Og hvad gør man så? Jo, så skal I forvejen have øvet jer i det, jeg kalder bånden. Det vil sige, at du skal gøre 4 ting, og det skal I øve jer i, sådan I ved, sådan I har tillid til, og det er trygt at gå ned i brønden, også for din partner, og lytte til. Først og fremmest, så skal du spørge om lov til, at det er et godt tidspunkt at gå ned i brønden på. Du må ikke bare begynde at vælte din skraldespand ud af hovedet på din partner, for det er der få mennesker, der kan holde til. Så du siger, er det okay at gå ned i brønden nu? Og så kan det være, at din partner siger, lige op, lige kan lige tisse, så kommer jeg tilbage, og så er jeg klar. Ikke? Så skal du sige de 5 magiske ord. Når du siger dem til din partner, så sker der et eller andet mirakuløst over i partneren. Skuldrene kommer ned, ørerne kommer ud, og partneren er parat til at lytte til dig. Og de 5 magiske ord, de kan være svære at sige. De er, det er ikke din skyld. Når du siger det, så slapper partneren af. I ved begge to godt, at det egentlig var partnerens skyld. Men bare det, du siger det. Og den tredje ting, du skal gøre, det er, at du skal instruere din partner. Jeg har oplevet kvinder, der sagde, hvis min mand virkelig elsker mig, så ved han præcis, hvad jeg vil have. Så skulle hun have giftet sig med en klærvoyant, for han har ikke en jordisk chance for at vide det. Så du skal instruere ham i detaljer. Og så behøver han heller ikke nogen gættelej. Fordi det, der virker i går, så prøver han det, og det virker ikke i dag, og så videre. Du skal instruere ham i detaljer. Du skal sige til ham, jeg vil gerne, at du kigger mig i øjnene, jeg vil gerne, at du åbner kropsposition, jeg vil gerne, at du holder mig med din højre hånd på min venstre albue, jeg vil gerne have, at du sætter dig i den stol, jeg vil gerne have, at du gør lige præcis det og det og det. Og når jeg er færdig med at snakke, så vil jeg gerne have, at du giver mig et smækkys eller et kram, eller du skal instruere ham. Og når jeg fortæller om det, så er der mange, der siger, wow, tænk hvis jeg vidste præcis, hvad jeg skulle give min partner, for at min partner kunne blive glad. Wow, hvor vil det gøre mange ting lettere. Og den sidste ting er, at du må ikke sige ordet du. Meget forbudt. Hvis der kommer du ind, så er din partner enten løbet, eller går til modangreb, eller et eller andet, komplet uansigtsmæssigt. Så, når du gør de 4 ting her, så er din partner i stand til at lytte til dig rigtig, rigtig længe. Helt op til 20 minutter. Men det er som regel også nok til, at du kan virkelig komme ned på bunden, og få et afsæt til at komme op igen, og føle dig forfrisket, og virkelig have fortalt om det der. Jeg giver lige et eksempel. Hvis for eksempel I skulle i biografen, og partneren har lovet at tage billetterne med, og pludselig, når I kommer ind, så ligger de hjemme på bordet. Så siger du, jeg har brug for at gå i brønden. Er det et godt tidspunkt? Ja, siger partneren, det er fint. Det er ikke din skyld.
Jeg vil gerne have, at du lytter til mig, du kigger mig i øjnene, du nikker, du smiler, du er helt stille. Altså alt, hvad man gerne vil have, ikke hvad du ikke vil have. At du holder mig på min venstre skulder, og når jeg er færdig, så vil jeg gerne have et stort smækkys. Så går man i gang. Jeg er rasende over, at vi ikke kommer i teater. Det er ikke din skyld. Og jeg glæder mig så meget, og alle mine veninder og venner, de har været inde og set den, og det er ikke din skyld. Og de vil snakke om det i morgen, og jeg vil føle mig så meget udenfor, og det er ikke din skyld. Åh, hvor var det godt at få luft. Så kan din partner lytte. Fjerde lag, det er mere formelt. Det er det, jeg kalder den anerkendende, selvansvarlige dialog, eller i al beskedenhed Hoffmann-metoden. Og det er der, hvor I skal sætte jer over for hinanden. I skal gøre nogle helt bestemte ting. I skal sige nogle bestemte ting i en bestemt rækkefølge på en bestemt måde, hvor I er helt enige om de rammer, hvor I skal snakke om virkelig alvorlige ting. Hvor I sidder både først og lytter til den ene, og ikke kommer med beskyldninger, anklager, kritik og bebrejdelser, hvor det ikke løber af sporet, hvor I virkelig kommer i bund med tingene, og hvor det kommer fra, og så bytter I rundt, og så er det en andens tur til virkelig at fortælle om den samme situation, set fra den anden synsvinkel, så I kan forstå hinanden, for forståelse det er altafgørende. Og det femte og sidste lag af kommunikation, det er der, hvor det er virkelig stemt, hvor det gør virkelig ondt, hvor det er mega monstersvært. Og til forskel fra de fire andre, så kan I ikke gøre det derhjemme selv. Det her det foregår over i min klinik, hvor jeg sidder først og snakker med den ene meget, meget intenst. Virkelig, vi danner et lille lukket rum her, hvor den anden sidder og lytter. Og at vi snakker, og så er den ene i stand til virkelig at åbne op og fortælle om alle de frustrationer, der er. Og når vi er færdige med at snakke, så vender jeg mig til den anden part, og så siger jeg, jeg har lige haft en snak med min partner, hvad synes du om det, og nu laver vi et lukket rum her, og virkelig, virkelig snakker, og du virkelig åbner op over for mig, og når vi er færdige, så går jeg til den anden igen, og sådan kan jeg bevæge mig frem og tilbage, og man virkelig kan lytte, uden at føle sig angrebet og kritiseret på bebrejdet. Super effektivt. Så det er de fem lag af kommunikation, at jeg arbejder med. Dels at lære jer, dels at I kan bruge dem selv, sådan I kan virkelig kommunikere med hinanden, ikke bare udveksle ord og holdninger, men virkelig kommunikere hinanden i dybden for at forstå hinanden og for at undgå konflikter eller bilægge stridigheder eller for at vedligeholde det gode parforhold. Sådan er det.